Vi skal i dag være sammen om det sidste syn, det sidste af disse otte nattesyner, som Zacharias får her i, i begyndelsen af Zacharias' bog. Og det er synet, som står i Zacharias' bog, kapitel 6, vers 1-8, og som omhandler de fire vogne. Jeg løftede øjnene igen, og jeg så fire vogne komme frem, mellem de to bjerge. Bjergene var krog og bjerge. For den første vogn var der røde heste. For den anden vogn var der sorte heste. For den tredje vogn var der hvide heste. Og for den fjerde vogn var der blakkede heste. Det var stærke dyr. Da jeg spurgte den engel, der talte med mig, Herre, hvad betyder det? Svarede englen. Det er himlens fire vinde, der drager ud, efter at de er trådt frem for hele jordens herre. Vognen med de sorte heste drager til nordens land, de hvide drager mod vest, og de blakkede drager til sydens land. Da de, var, da de stærke heste var kommet frem, var de ivrige efter at komme sted og drage rundt på jorden. Han sagde, Drag ud på jorden, og de drog rundt på jorden. Der råbte han til mig, se, de der går ud til Nordens land, skal bringe min ånd til Nordens land. Amen. Igen møder vi et af de her syn, som det kan være utrolig svært at få hold på. at det er krigsheste. Det tror jeg ikke, der hersker nogen tvivl om. Og ud fra sammenhængen, så ser vi jo også, at det er Herrens krigsheste. Og det siger os jo noget om, at der ikke er fred, ej heller i den åndelige verden. Vi ved alt om, at der ikke er fred blandt mennesker her på jorden. Men der er heller ikke fred i den åndelige verden. Og det er fordi, at Gud om så må sige ikke er ene hersker. Han har en modstander, som også ønsker og vil have sin ret. I hvert fald den ret, som han mener, han har. At Gud er den, som har al magt i himlen og på jorden. Derom er der ingen tvivl. Jesus siger det jo selv, at Gud har givet mig al magt i himlen og på jorden. Men derfor er der alligevel en Jesu modstander, en Guds modstander, nemlig Satan selv. Og så længe vi lever i denne verdens tidsalder her, så vil han være der. Og så vil han udøve også sin magt. Også selvom han dybest set ikke har nogen magt. Men disse krigsheste, som vi møder her, krigsvogne, som vi møder her i vores tekst, er altså Herrens krigsheste. Og det siger noget om, at Herren har alle ting i sin hånd. Det kan godt synes underligt for os, når vi ser os omkring, og det kan også blive til en anfægtelse ind over vores liv, har Gud virkelig alle ting i sin hånd. Men ja, det har han. Og det vil vi også med vores øjne få at se en dag. At virkeligheden var, at igennem alt, hvad der mødte os i vores liv, så havde Herren tingene i sin hånd. En af dem som heller ikke forstod det i det gamle testamente var jo Job. Ham kan vi læse om i Jobs bog. Og vi kan læse om hvordan at Job havde en lang række spørgsmål til Gud. Og han forstod ikke Gud og hans handling med ham. Han forstod ikke alt det svære han skulle igennem. Og Job var overbevist om, at han var forladt af Gud. Og om så må sige, da, da Job så er nået til vejs ende med alle sine spørgsmål, med alle sine anklager mod Gud, så begynder Gud ikke at forsvare sig. Nej, tværtimod. Har han har sagt. Så, så er det lige for, før at Gud begynder at sparke til den mand der ligger ned. Men det gør han jo ikke. Det han gør, det er bare at han viser Job, hvem han er, hvem Gud er. Han spørger Job, hvor var du, da jeg skabte himlen og jorden? Hvor var du, da jeg satte vævlingen over jorden? Hvor var du? Hvor er du, Job? Hvad er din magt imod min magt? Og der er det, at Job han må erkende det. Gud, jeg har ikke noget at svare dig. Du er Gud, og jeg er din skabning. Men det betyder ikke, at det ikke kan være svært at være menneske. Men Gud har alt, alle ting i sin stærke Og så tilbage til teksten her, hvor vi får at vide, at, at disse fire vogne, hvor, hvor, der er spændt forskellige heste for, sorte, røde, hvide og blakkede heste. Og så er det, at vi får at vide, hvem er disse heste? Jeg siger England, som talte med Zacharias, det er himlens fire vinde der drager ud efter, at de er trådt frem for hele jordens herre. Vi bliver altså klar over, at vi har at gøre med herrens tjenere. Og nu er der så forskellige tolkninger omkring disse heste her. Nogle fortolker det derhen, at disse heste er den store trængsel, som skal komme over jorden i de allersidste tider, inden Jesus kommer igen. Det må jeg sige, det har jeg svært ved at se, at det skulle være det, der var tale om. Det er der tale om, om i Johannes åbenbaring, og jeg vil da ikke udelukke, at det også har trådet dertil. Men for mig at se, så er dette her, disse livsånde, som vi også møder om i Ezekiels bog, kapitel 37. Der omme i Ezekiel, kapitel 37, der er der jo tale om nogle døde ben, som Ezekiel han får at se. Og, og så er det, at Herren han siger det til Ezekiel i, i Ezekiels bog, kapitel 37 og vers 9 at der sagde han til mig, du skal profetere om livsånden. Du skal profetere menneske og sige til livsånden. Dette siger Gud Herren. Kom, livsånde, fra de fire verdens hjørner, og blæs ånde i disse dræbte, så de bliver levende. Da jeg profeterede, som han havde befalet mig, kom livs ånden ind i dem, så de blev levende. De rejste sig op en umådelig her. Hvad er det, vi møder her? Jo, det er, at der, hvor et menneske skal være levende, der må Guds livsånd ind i det her menneske. I Segel fik jeg se disse døde ben. Men livsåndene kom og blæste deres liv ind, og de blev levende. Hvad var det, vi læste i kapitel 5? Jo, der læste vi om denne forbandelse, som var over hele folket. Lovens forbandelse. Lovens forbandelse, som bragte ondskaben frem i mennesket. Ikke fordi loven var ond, men fordi mennesket var det. Mennesket ligger døde i deres overtrædelser og synder. Sådan taler Nyt Testamentet også om os mennesker. Og skal vi rives ud af dette mørkesmagt, af denne mørkets magt, så er det, at Guds livsånde må blæses ind i os. Og det er så også det, at får lov at se her. Får lov at se, hvordan evangeliet går sin sejrs sejrsgang over jorden. Vi kan læse om, hvordan at, at de, de sorte heste drager til Nordens land, læser vi. Nordens land det var jo, det var jo senior, det var Babylon. Det var altså syndens, det var gudløshedens, det var hovmodets land, som denne sorte hest skulle drage til. Og den sorte hest er vel symbolet på Guds lov. Guds lov skulle nå også Nordens folk, skulle nå den gudløse, skulle nå den, som er opfyldt af hovmod af griskhed, af selviskhed. Men det var ikke det sidste, Herren han sendte. Herren sendte ikke som det sidste forbandelsen og straffen over synden. Nej, når vi læser her, så kan vi læse om, hvordan at de hvide heste fulgte efter. I vores oversættelse her, så står der, at, at, at de hvide heste drager mod vest. Men ser man i grundteksten, og det er ikke fordi, jeg kan hebraisk eller noget, men ser man efter der, hvor, hvor der sådan er oversættelse og så videre, så kan man der se, at der står faktisk ikke noget om vest, men at der står, at de drog bag efter. Den hvide hest drager efter den sorte. Den hvide hest, som er sejrens hest, som er evangeliets hest, den drager efter den sorte. Og det er jo det, der sker. At evangeliet blev ikke, om så må sige, forbeholdt Israels folk. Nej, da Jesus kom, så blev, menneske, eller så blev hans disciple jo spredt ud over jorden. Blev spredt ud over landene. Men der, hvor de kom frem, der forkyndte de evangeliet. Der forkyndte de om Jesus og det, som han havde gjort, og det, som han stod og havde vundet til dem. Ikke bare til Israels folk, men også til hedningefolket. Vi har jo denne fantastiske beretning om i Apostlenes Gerninger, hvor Peter han først får lov at se nogle urene dyr, og hvor han får besked på, at han skal spise af dem. hvilket kan han jo nægter. Men hvor, hvor Guds engel jo siger til ham, at det Gud har erklæret for rent, det må du ikke erklære for urent. Og så er det, at da Peter han har fået dette syn her, så er det, at der kommer nogle fra hedningen Cornelius' hus og siger det til Peter, Peter, du skal komme og forkynde evangeliet for os. Og så er det, at Peter går ind i Cornelius' hus, og derfor har han lov at se, at evangeliet, det var ikke bare for jødefolket, men det var også for hedninger for han erfarede åndens virkning, også i hedningernes liv. Den hvide hest skulle drage efter den sorte. Gud vil ikke, at forbandelsen skal have det sidste ord i dit og i mit liv. Han ønsker, at evangeliet skal forkyndes til tro og til tillid til Jesus. Ja, siger, øh, siger englen her til, øh, til Zacharias, se, de der går ud til Nordens land, altså både den sorte hest og de hvide heste, skal bringe min ånd til Nordens land. Herrens ånd følger altid med. Evangeliet. Der hvor evangeliet forkyndes, der kommer også Guds hellige ånd. Paulus taler med menigheden om i Galater eller i Galatien om dette her, og så er det, at han stiller et spørgsmål til Galater menigheden, og det var jo fordi at her i Galatermenigheden, der, der var der sket det samme, som egentlig var sket med Israels folk. At de var ved bort fra forsoningen. De var ved bort fra søndernes forladelse. De var ved bort fra ofret som Gud havde givet dem. Og så havde de vendt sig mod loven, og så ville de fortjene sig Guds nåde og Guds kærlighed. Og der er det så, at Paulus, han stiller dem et spørgsmål. Han siger sådan her, uforstandige galater, hvem har forhekset jer? Jesus Kristus er dog aftegnet for øjnene af jer som den korsfæstede. Det var det, der var sket, da evangeliet var blevet forkyndt for dem. Og derfor er det da også, at Paulus han stiller det her spørgsmål. Dette ene vil jeg have at vide af jer. Fik I ånden ved at gøre lovgærninger? Eller ved at høre i tro? Hvordan fik I Guds hellige ånd? Hvordan fik du Guds hellige ånd? Hvordan fik jeg Guds hellige ånd? var det ved at bevæge mig ud på forbedringens vej. Og tænke ved mig selv, nu skal det være slut med synden i mit liv. Og når det er slut med synden i mit liv, så vil Gud vel skænke mig sin hellige ånd. Nej, det var det ikke. For jeg ville aldrig nå frem af den vej. Nordens folk Hedning af folket, som vel som jøde af folket, vil aldrig nå frem ad den vej. Evangeliet måtte forkyndes. Var det ved lovgærninger, eller var det ved at høre i tro? Og der er det, at Paulus stiller endnu et spørgsmål til Galatermenigheden. Er I så uforstandige? I begyndte dog i ånden, vil I nu ende i kødelighed. I begyndte med at lytte til Herrens ord. I begyndte med at troen og tilliden til Jesus blev skabt i jeres liv og ved troen og ved tilliden til Jesus, der fik I del i Guds hellige ånd. Vil I nu fuldende? Vil I nu ende i kødelighed? Vil I nu igen begynde at vende jer mod loven og fortjene jer til Guds ånd? Der skal I vide en ting. Der taber I det alt sammen, siger Paul. Og det, om så må sige, gentager han til menigheden i Efesos. Når han der siger det om i Efeserbrev kapitel 1 og vers 13, at i ham blev også i, da I hørte sandhedens ord, evangeliet om jeres frelse. I ham blev også i, da I kom til tro, besejlet med forjættelsens hellige der er noget fantastisk ved at modtage Guds evangelium. Der er noget fantastisk ved det at tage imod Jesus i sit hjerte. For der er der en, som flytter ind i mit hjerte, og det er Guds ånd. Der er jeg ikke bare skjult i Jesus. Der er jeg ikke bare inde i Jesus. Men Jesus er også i mig ved sin hellige ånd. Jeg er ret overbevist om, at det som Sakarias her får et syn af, det er evangeliets sejrsgang ud over jorden. Det er, at evangeliet skal forkyndes for alle folkeslag. Og når det er sket, så kommer den store forløsning, så kommer den dag, hvor Jesus træder frem som konge og som herre. Der er det, at vores øjne skal se, at det virkelig er sandt, at Jesus har al magt i himlen og på jorden. Og det gælder for alle folkeslag. Ja, det gælder alle folk. Det gælder alle tungemål. Det gælder et hvert menneske det er, hvad også Paulus han skriver til Filipperne. Når han der i kapitel 2, i Filipperbredet kapitel 2 og vers 9, siger det, at derfor har Gud højt ophøjet ham og skænket ham navnet over alle navne, for at i Jesu navn hver knæ skal bøje sig i himlen og på jorden og under jorden, og hver tunge bekende, Jesus Kristus er Herre til Gud Faders ære. Der kommer en dag, hvor jeg skal bøje mine knæ, og hvor min mund skal bekende det. Jesus Kristus er Herre. Han er sejrherren. Han er den, som sender sit evangelium ud over hele jorden for at den hver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Må du og jeg ikke lade denne, dette kald og denne indbydelse gå vores hjerter, gå vores liv forbi. Amen. Lad os bede sammen. Jesus, tak fordi du kommer med dit evangelium til os. Tak, at du kom om til os med noget, med søndernes forladelse. Tak, at du kom om til os med din hellige ånd. Så er det samme øjeblik, hvor vort hjerte bliver oplyst af ham og fatter tro og tillid til dig. Ja, der flytter han selv ind. Og der bliver han pandet på den arv, som venter os.